alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi se, om vi laver sådan nogle Loons halskæder og armbånd, der matcher med alle mulige forskellige farver, der måske ligner lidt dem her. Men med dem her skal det bare være vedhæng på. Ligesom sådan nogle her. På min skal der være sådan nogle søstjerner på begge, men I kan jo selv vælge, hvad det skal være på jeres. Og I behøver heller ikke bruge præcis de samme farver som mig. I skal bruge 14 forskellige farver, og der skal være 3 af hver farve. Ja, lad os bare komme i gang. Det første vi gør, og bare lige til jer, som der ikke ved, hvordan man laver looms. Hvis der er nogen, der ikke kan finde ud af at lave looms, så forklarer jeg selvfølgelig, hvordan vi skal sætte dem på og sådan noget. I tager min første farve rød, I tager jeres første farve. Så min første farve rød. I tager den på fingeren og krydser den rundt på den anden. Så tager I den en til rød, putter den bare på. Så sidder cirka sådan her ud. Så tager I den nederste ovenover, og den anden ovenover. Og så skifter vi farve til orange. Så skifter vi farve til orange. Så putter vi den ovenpå, helt normalt, så det ser sådan her ud. Så tager vi den røde over og over. Så det ser sådan cirka sådan her ud. Og så bliver vi bare med alle farverne. Så ja, så tager vi den anden orange og putter på. Så tager vi den. Så skifter jeg farve til gul. Og putter på. Bum, bum. Og måske bliver nogle af mine sådan elastikker lidt forskellige. Men det er fordi, at de holder knude sammen. Nu skal jeg lige binde op. Men det er fordi, jeg ikke har sådan, mine looms er ikke lige præcis de samme slags elastikker. Men så putter vi den anden gul på over. Ja, vi bliver bare ved. Og bare lige så I ved det. Lige nu er vi i gang med halskæden. Så tager vi en kanariegul og putter på. Og så. Ej, de sidder alle sammen. Det er lidt irriterende. Nå, så tager vi den anden kanariegul på. Over. Ja, så bliver vi jo bare ved. Og ved. Så skifter vi farve til pink. Op. Så har vi den anden pink. Og putter på. Ja. Og så tager vi en lidt lysere pink. Det var 2. Nå, vi skal alligevel også bruge 2. Lidt lysere pink. Og hvis det irriterer lidt, den hænger her, så kan I sætte den på en af jeres fingre, så den sidder sådan her. Det gør jeg i hvert fald, fordi jeg synes, det irriterer, at den bare sidder og hænger. Nå, så tager vi den anden lyse pink. Og så skifter jeg farve til en lidt gennemsigtig lys pink. Så det ser sådan her ud. Nå, jeg kan se. Så putter vi den på over. Nå, det samme med den næste lyse pink. Nå, jeg kan bare høre nogle lyde. Så tager vi jeg synes, den her farve er virkelig pæn. Mintblå kalder jeg den. Mintblå. Og putter på. Mintblå putter på. Det rimede. En til mintblå. Så tager vi en grøn. Og putter på. Eller lysegrøn, kan man sige. En til lysegrøn. Så tager vi lilla. Og putter på.
Bum. Bum. Og så nu skifter jeg farve til mørkeblå. Ja. Og hvis I synes, videoen bliver lidt for lang eller noget, så kan I bare scrolle frem til, hvad I er nødt til. Jeg gør lidt langsomt til for eksempel. Hov. Hov så. Nej. Ja. Der er lige sket en lille fejl med min. Men I laver endelig bare videre. Den gider ikke rigtig samarbejde med mig. Hold nu. Sådan der. Så gad den at hjælpe mig. Så putter vi den blå på igen. Ja. Fordi den ikke gad samarbejde med mig. Så putter den på igen. Bum. Bum. Så tager vi en lidt lysere blå. Og jeg kan måske se, at den var lidt tykkere. Men det er fordi, jeg har ikke sådan nogen i den farve, der er tyndere. Men ja, det er også okay. Så tager vi en rigtig gennemsigtig blå, lyseblå, gennemsigtig lyseblå, ligesom en pinke. Og putter på en til dem. Og så tager vi 2 hvide. Hovsa. Jeg kan lige den af. Hovsa. Der skete en lille fejl der. Nå, men ja. Så er vi færdige med farverne. Så gør vi sådan, at vi tager den her, putter over på pegefingeren, og tager den på igen sådan her. Så tager I jeres lås, og putter på her, og bare tager fingeren ud. Så tager jeg det så med den her lillefinger, eller lillefinger, jeg putter på, så sådan her ud, og sådan her. Så burde det meget gerne se sådan her ud i jeres. Ja, halskæde. Så skal vi have puttet vedhæng på. Så det vi gør, vi skal lige have åbnet vedhænger. Det er måske en lille smule svært, så enten kan I få en voksen til at hjælpe jer, eller gør det jeg gør nu. Så I tager den her pind og får lidt til at hive lidt. Og hvis den ikke gider, så gider den jo ikke. Det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved. Så har jeg fået åbnet den lidt. Ikke for meget, fordi så falder jeg så ud. Så sætter jeg den på. En af dem. Jeg sætter den på min mintblå. Men ja, det bestemmer I jo selv. Hvilken I vil sætte den på. Sådan der. Så lukker vi den. Sådan der. Og så har vi fået lavet en halskæde. Så går vi i gang med armbåndet. Og så med armbåndet, så til jer, der stadig ikke helt ikke kan huske, hvad vi skal gøre, så tager vi vores 2 fingre, pegefinger og langfinger. Vi tager den røde på, krydser rundt. Sådan. Og med den her er det kun en af hver farve, fordi armbåndet skal jo være mindre. Så tager vi den orange, putter rundt på, op, og sådan bliver vi bare ved. Op og op. Og op. Eller ikke op. Måske, jeg ved godt, at den her video bliver meget lang. Men I kan jo bare scrolle frem, hvis det er eller glemmet. Fordi jeg kan ikke rigtig gøre det her, men hurtigere. Så tager vi den næste farve. Bup. Og bup. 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 Og sådan. Så har vi den mintblå jo. Og sådan. Så
det her går lidt hurtigt, fordi der ikke skal lige så mange elastikker på. Så bum, bum, bum. Så tager vi den mørkeblå her. Jeg viser bare lige, hvor jeg er nået til. Så tager vi den her farve. Bum, bum. Næste. Vi er færdige om 2 sekunder. Eller sådan cirka 2 sekunder. Og færdig. Så tager vi den her over på pegefingeren og over på langefingeren igen. Så tager vi vores lås og putter på og tager den af. Hovsa, hvad skete der der? Nå, ingenting. Så gør vi det samme med den røde og putter på sådan der. Og så skal vi have så skal vi have vedhæng på. Sådan, ja, så gør vi det samme som lige før. Vi åbner den en lille bitte smule. Og putter elastikken på. Ikke for meget, fordi så falder elastikken jo ud. Så har vi taget den på. Jeg tager den på min mintgrønne eller blå igen. Og så lukker. Undskyld, jeg mener, så lukker jeg. Sådan der. Så armbåndet er også klar. Så har vi fået lavet den. Og så var alt, vi skulle lave i dag. Vi ses næste gang. Og tak fordi I så med. Vi ses.